Jeg støtter enhver terrorgruppe, som vil ramme statsamtet. Er pisse frækt at bolle en asiat med briller. Jeg tør aldrig røv efter toiletbesøg. Det tør hurtigt ind og fjernes nemt, når man er i bad alligevel. Bidet er overvurderet. Grimme kællinger er den mest kendte årsag for potensproblemer. Det er muslimernes skyld, at vi andre ikke vinder i lotto. Det er videnskabeligt bevist, at p-vagter mangler medfølelse og er psykopater. Det eneste, de forstår, er en spytklat i hovedet. Jyderne kan få halalkødet, så napper danskerne resten. Mange indvandrerfamilier får gratis tablets. Kender du nogen indvandrerfamilier? Ja. Har de fået gratis tablets? Nej. Følger du Nørgaards side på Facebook? Er det sjovt? Jeg ved ikke.